i dag, og velkommen til Magnus FIFA 13. I dag vil jeg vise mit FIFA 13 Ultimate Team, og på mål har jeg den Zenit Sankt Petersborgs målmand. Han er 80. Så har jeg her Tottenhams centerback, og så har jeg Real Madrids centerback, så har jeg Arsenals højreback, og så har jeg Abidal venstre bak, og så har jeg Afellay venstre wing, og så har jeg Thiago som center offensiv midt, og så har jeg center defensiv midt, en center defensiv midt fra Malaga, og så har jeg Mendes som højre wing 81, og så har jeg mesterangriberen Falcao 88. Det er sgu fantastisk. Og så har jeg Johan Elmander. Det var alt for i dag. Vi ses nok lidt senere en anden